står her med resterne af vores cirkulære menu, vi har serveret for en masse gæster i dag. Og det cirkulære består i, at vi har serveret tang. Der er tangmel i den her pita, og der er rå tang i os, som eksempel på, at vi kan trække næringsstoffer fra havet tilbage til landbruget. Næringsstoffer, som er tabt ud til havet, tilbage til landbruget og forbedre havmiljøet på den måde. Ellers har vi vist vores gæster en masse eksempler på cirkulære produktionskæder, som vi er i gang med at forske i. Og det er for eksempel at forsøge at lave et lokalt produceret proteinprodukt i Danmark, i stedet for det soja, vi importerer på tværs af verdenshavene til Danmark. Andre eksempler, vi har kigget på, det er at lave biobaseret energi i stedet for fossil energi. Det har været for eksempel en måde at producere olie på ud fra biomasse. Vi har også vores biogasreaktorer, som kan lave biomasse om til gas. Og vi har en opgradering af biogas, sådan at CO2-delen af biogas også bliver til metan, så vi kan gemme meget store energimængder fra sol og vind i vores gasnet.